Det ændrede globale klima giver udfordringer på flere fronter i Danmark. I disse år oplever såvel myndigheder som private lodsejere, at kraftige skybrud skaber oversvømmelser og ødelægger infrastruktur over hele landet. De første af de store skybrud kom i juli måned 2011 i København. Og nedlagde faktisk hele infrastrukturen i København og fik rigtig, rigtig stor politisk opmærksomhed på daværende tidspunkt. Det ene skybrud, der var i København der den 2. juli 2011, jamen det kostede mellem 5 og 8 milliarder. De ekstreme nedbørsmængder har ramt de fleste byer, oversvømmet veje og boligområder og sat kloaksystemer under pres. I Hedensted har et partnerskab mellem kommunen og en række aktører skabt en multifunktionel løsning på det problem. Klimavejen kaldes en ny vejtype, der på en og samme gang håndterer store mængder vand, samtidig med at energien fra vandet udnyttes til opvarmning. Den håndterer regnvand, hvor det falder, kort sagt. Og det er på den måde, at vandet løber ned, rammer vejoverfladen, som i det her tilfælde ved klimavejen, en permeabel asfalt. Og en permeabel asfalt er en åben asfalt, altså en asfalt med en masse huller i, for at sige det groft, hvor vandet løber igennem. Og når det her løber igennem den her asfalt, jamen, så kommer det ned i det her nye bærelag, som vi kalder drænstabil, hvor det kan stå i. Der er plads til 30% vand i det. Så kommer vandet ned i bærelaget, står der, og efterhånden som underbunden den så kan tage det, jamen, så siver de lige så stille ned. En traditionel vejbelægning, som vi har lavet i mange, mange, mange år i Danmark. Jamen, hvis vi snakker i den indre by, jamen, så har vi jo typisk en tæt asfaltbelægning. Vi har renset en sprønd i siderne, hvor vandet løber ud ned i et regnvandssystem. Hvis det er et åbent land, jamen, så kender vi, så er der fald til siderne, så har vi en grøft, og så håndteres det på den måde. Klimavejen i Hedensted, det er det, jeg vil kalde en multifunktionel løsning. Det vil sige, at det er både en klimatilpasningsløsning, og det er også en klimaforebyggelsesløsning. Klimatilpasningsløsningen det består i, at vi kan tage alt det overfladevand, det vil sige alt det regn, der lander på vejen og omkring, lede ned til vejen, så kan de sive igennem asfalten, den er, som er permeabel, og ned i vejkassen, hvor vi kan opstue vandet. Der er plads til 120.000 liter vand i vejkassen, så der er plads til rigtig, rigtig meget vand i selve vejkassen. Så på den måde kan vi sikre, at vi ikke har oversvømmelser i området, og vi kan sikre, at kloaksystemet ikke bliver overbelastet, som for eksempel, som vi ser nogle gange, at så kommer der overløb. Den anden del, det er klimaforebyggelsen, og det handler om at reducere CO2-udledningen til atmosfæren, således vi kan reducere de klimaforandringer, der vil ske. Og den måde, vi har gjort det på, det er, at vi har integreret et jordvarmeanlæg ind i vejkassen, således at når vi har vand, der siver ned i vejen, ned i vejkassen, så trækker vi dels energien ud af det regnvand, der kommer igennem, og den omkringliggende jord. Og i det her tilfælde, der bruger vi energien til at varme et nærliggende børnehus op med. I de halvandet år, det her system, jordvarmesystem, har været i drift, har vi leveret al den energi, som børnene har haft brug for, svarende til 2-3 parcelhus årlige energiforbrug. Så det er rigtig, rigtig flot, og vi er rigtig, rigtig stolte af, at den faktisk har leveret så meget energi. Klimavejen er den første af sin art i verden og er med sin specielle konstruktion omkring 20% dyrere end de traditionelle veje, vi kender til. Oven i det kommer ekstra udgifter til driften, for den hullede asfalt skal renses oftere fra skidt og snavs, så vandet kan passere frit ned igennem belægningen. Når vi har den her permeabel asfalt, hvor vi har de her huller i, så kan den jo tilstoppes over tid, og det vil sige, at den skal renses. Og det har vi også haft erfaringer med, og man kan sige, i klimavejens tilfælde, fordi det er en hovedvej, og fordi at der er tung trafik, der lastbiler osv., så ser vi, at vejen klokker til, så den skal renses cirka hver halve år i vores tilfælde. Vi kommer ud med sådan en stor lastbil i en gadefejl, der er bygget om, og der sidder sådan en stor terrassevaske, ligner det bagpå, hvor vi spuler ned i belægningen, og vi suger rigtig, rigtig hårdt. Og på den måde, så kan vi fjerne skidtet igen, og så er det fuld permeabilitet i asfalten. Fordelene ved asfalten i Hedensted vejer dog tungere end ulemperne. Og de foreløbige resultater med afledning af vand og opsamling af energi har været så lovende, at der nu flere steder skeles til den form for klimatilpasning. Vi kan se, at der er en måde, der virker her, som kan håndtere noget regnvand og producere noget energi på samme tid. Og det er superspændende. Der er ingen tvivl om, at det at arbejde med klimavej på den måde, hvor man kan sige, at mange af vores boligområder, lige så vel som i hele Danmark, er jo vandledende, og det er problemet at finde ud af, hvordan filen håndterer vi alt det vand, der nu er mange steder. Plus, at de der områder, de ligger også et sted, hvor der ikke er fjernvarme, så hvilken energiform skal de have? Jamen, kan vi nu levere begge dele på en gang? Det kan de fleste se et perspektiv i.
Det er nok allerede et år siden, at vi begyndte at snakke om, at det at håndtere klimatilpasning på den måde, er der noget, vi skal være opmærksom på i vores byggeprojekter. Fordi det kunne der sagtens være en idé i. Potentialet i, hvor mange steder kunne man anlægge klimaveje? Jamen principielt kunne man anlægge det alle steder, hvor man ville have lyst til det. Det er jo et af værktøjerne, vi har i Danmark i forhold til den grønne omstilling. Klimavejen fra Hedensted kan altså være en mulig løsning, når vejret for alvor udfordrer os, og private og samfundsmæssige værdier skal sikres. Men det stopper ikke her. Ingeniører og forskere er allerede nu i gang med at trække endnu flere fordele ud af asfalten til gavn for den grønne omstilling og for den enkelte borger. Vores næste, hvad skal man sige, generation af klimaveje er vi faktisk i gang med at anlægge nu. Den kalder vi termovejen. Til forskel for klimavejen her i Hedensted, så bliver termovejen også en vej, som kan levere køl. Det kan klimavejen ikke nu. Den kan kun levere varme. Men termovejen vil også kunne levere køl. Og det ser vi som et rigtig, rigtig spændende aspekt, fordi det betyder, at de huse, vi kobler på, dels får energi om vinteren til at opvarme deres hus, og om sommeren kan vi faktisk køle husene.